Hvad vil du sige til folk, der sidder og overvejer, om de skal tage medarbejdere og ledere med til Fop Academy? Jeg vil sige, at de skal tage herop uden medarbejdere. Men altså, vi gjorde det, vi tog vores kundeserviceleder med herop på uanmeldt besøg. Ingen vidste, vi var her, hvor vi simpelthen bare gik rundt som gæster, og hvor vi smagte på det, vi havde hørt, om det holdt vand. Og vi var ikke til kun i tvivl, at vi tog herfra, at det her, det skal prøves. Og jeg vil sige, gør det. Altså, investere den tid, som det her, og de penge, som det her nu engang koster. Fordi det er det hele værd. I løfter jeres organisation markant ved det her. Markant.